Mette Bok, jeg, og jeg er helt sikkert også sikker på, at salen er rigtig glad for, at du er her. Og også, at du har annonceret, at du vil have fokus på bibliotekerne den kommende tid, fordi digitalisering og ændrede brugervaner udfordrer vores traditionelle måder at tænke biblioteker på, har du sagt. Og det er jeg fuldstændig enig i. Og det tror jeg faktisk også, forsamlingen er. Og det er jo en proces, som Danmarks Biblioteksforening meget gerne vil bidrage med gør vi her i vores topmøder, men også gerne i andre forår. Som du allerede har set, så er topmøder også giver mulighed for, at alle kan komme med input uh, i form af nogle posters til fremtidens folkebiblioteker, og vi samler alle budene op, og så vil vi meget gerne overbringe dem senere. Men allerførst, så vil vi også gerne give dig en kæmpe poster her. En mulighed for at sætte nogle ganske få ord på, hvad det moderne folkebibliotek skal og kun. Velkommen, Mette Bok. Have... Tak. Ja, velkommen. Skal vi have lige frem sådan her også? Ja, lad os det. er det. svært. Det er godt, at vi ikke også har nogle blomster, som vi ja, skal overgive, ja, ja. fordi så bliver det rigtig svært. Ja, ja. ja. biblioteket er godt og Og de øh, ord faldt mig lynhurtigt i hu, da jeg blev spurgt om, øh, hvad kunne det være? Og når jeg bruger de ord, så er det sådan set nogle ord, som er hævet over tid og sted. Det var sådan set meningen, da bibliotekerne rykkede ud fra præsternes studerekammer til at blive noget, der var i kommunen, hvor man efter at have lånt præstens bøger, som man måske synes var lidt kedelige nogle af dem, fandt ud af, at der var andre bøger, som kunne være spændende at låne, hvis ikke man havde råd til at købe dem, og hvis man ville læse rigtig mange bøger, så var det en rigtig god idé, at man havde et folkebibliotek, som det hed. Og det der med at gøre klog, altså at danne og oplyse, det er en kerneopgave for bibliotekerne. Og det var det dengang, og det er det stadigvæk, og det vil det være om 50 år. Men derfor kan den institutionelle ramme omkring bibliotekerne jo sagtens ændre sig. Og I er allerede i fuld gang... Fordi nogle gange kommer der jo tryk udefra, som nogen kan opfatte som et meget, meget kedeligt tryk, men andre kan også se, at der ligger nogle udviklingsmuligheder i det. Og vi ved, at papirbogen er jo i sit udlån bare på vej ned, og har været det i mange år. Øh, der er andre måder at bruge bøgerne på. Da jeg for nylig var på forum, eller det vil være nogle måneder siden, øh, der deltog jeg i en øh, debat med en øh, ung forfatter. Og øh, hendes indledende ord var, at hun synes virkelig, det var så sørgeligt at komme ind på bibliotekerne efterhånden. Man skulle gå langt, før man mødte en bog. Og det er jo på en måde også sørgeligt. Men hvis nu hendes indhold, altså det, som hun faktisk putter ind på de der sider, bliver tilgået, men på andre måder, så gør det vel ikke så meget. Og øh, jeg har her igennem det seneste år, der har jeg forberedt nu, vi skal til at tale medier og så videre. Og jeg kan jo se, at der er en kæmpe generationsforskel på den ældre generations og børnene og de unges medieforbrug. Og på samme måde er jeg helt overbevist om, at der er en meget stor generationsforskel på den ældre generations forhold til bogen som papirbogen og den unge generations forhold til, hvordan får jeg fat på det, som traditionelt har været puttet ind i en bog. Nu taler jeg ikke her om en form for nekrolog over papirbogen, fordi jeg er helt sikker på, at vi også vil have papirbøger om 10, og 20 og 30 år. Men vi bliver nødt til at se virkeligheden i øjnene. Og min opfordring til jer som biblioteker, og også som politikere, øh, som jo ejer, altså det er jo kommunerne, som ejer bibliotekerne, min opfordring til både jer som politikere og jer som fagfolk, det er, gå offensivt til værks. Gå ambitiøst til værks. I stedet for at være defensiv og vente på, at en udvikling rammer jer, ja, og så skal man finde på og finde på for at kunne forklare sin eksistensberettigelse. Det er jo meget forskelligt, det der foregår rundt omkring på bibliotekerne i dag. Nogle steder kører det stadigvæk sådan ret på samme måde som dengang jeg var barn. Det tror jeg ikke er så mange steder mere. Men andre steder, der er vi jo ved at udvikle noget, som ligner tids forsamlingshus. Biblioteket her i Herning for eksempel. Jamen det er jo et mødested, hvor alle kommer. Med mange forskellige ærner, men hvor vi stadigvæk fokuserer på det, som står her, og som i øvrigt jo også står i formålsparagrafen i biblioteksloven. Så jeg er ikke så meget optaget af at ændre på den. Det synes jeg nemlig er et politisk valg. Hvad er det, bibliotekerne skal men mindre der er nogen af jer, der kan komme med nogle gode argumenter og fortælle mig, at det skal være anderledes. Men det, som jeg synes, vi som lovgivere skal være opmærksom på, det er, at den lovgivningsmæssige ramme, der er omkring bibliotekernes virke, er den stadigvæk tidsvarende? Eller er der behov for det her service -eftersyn? Og der er jeg egentlig sådan set bare øh, det, som nogen jo siger, at minister, det betyder tjener. Altså, jeg vil gerne hjælpe jer og det ved jeg, at mine politiske kolleger også gerne vil. Vi vil gerne sikre, at der er lovgivningsmæssige rammer, som gør, at I kan udvikle jer fortsat, men med det formål, som var, er og bliver det, som bibliotekerne skal. Jeg vil lige fortælle jer en lille anekdote. Her for nylig der uddelte jeg en pris, nemlig Kulturministeriets forfatterpris og illustratorpris. Og efter jeg havde gjort det, der kom der en Facebook-opdatering fra en markant debattør. Jeg kan se, at han hænger hende et eller andet sted stadigvæk. Jeg vil lige sige, at dem, der modtog prisen, det var Mette Vedsø for en bog, der hedder Hest, Horse, Færd, Cheval, Love. Og Christian Eskil Jensen, han fik illustratorprisen for den bog, som hedder Og de onde lå. Jeg håber selvfølgelig, at bøgerne er ude på jeres hylder. Men i anledning af den prisuddeling, der kom så det her Facebook-opslag, som jeg godt vil læse op, og som er skrevet af ham, der står helt derude. Han står ved siden af en kvinde, iført en blomstret kjole, og så skriver han, jeg citerer, Denne kvinde, veninde og bibliotekar, introducerede mig til fiktionens verden. Hun er årsagen til, at jeg mødte verden, og verden mødte mig. Via sin profession, opfordrede og udfordrede hun mig til at gøre erfaringer og fortolke disse. Hvert år fortalte hun Lille Amat om Kulturministeriets børne- og ungdomsbogpris og begrundelserne, som lå om bagved. Og nu sidder hun, bibliotekaren, selv i komiteen og har inviteret mig med som ledsager til overrækkelsen. Jeg er mega stolt af hende, af mig selv og af os. Jeg tænker, at livet er en foranderlig størrelse, og alt kan ske. Jeg synes simpelthen, det var så smukt formuleret, og jeg blev rigtig glad. Jeg blev glad på Ahmeds vegne, jeg blev glad på bibliotekarens vegne, og jeg kunne se, at bibliotekerne kan meget mere end det, som nogen af os måske i gamle dage troede, nemlig at lange bøger over disken. Så Ahmad Mahut, som I jo kender, ved jeg, gjorde noget her og fik sat ord på nogle ting, som det ellers kan være meget svært at fortælle. Øhm, det synes jeg er smukt, og han siger noget om, hvad det er, vi skal. Gennem bibliotekerne mødte han den del af verden, som han ikke havde så nem adgang til, fordi han boede i det område, han gjorde. Han mødte altså verden, han mødte mennesker, han mødte litteraturen, han fik spejlet sig selv, han fik stillet nogle spørgsmål, som i den sidste ende gjorde ham klogere og garanteret også gjort os andre klogere. Så et bedre portræt af, hvad det er, bibliotekerne og bibliotekaren kan bidrage med, det synes jeg ikke, vi behøver. For uden de andre ting og de andre måder at gøre tingene på, og der skal vi tænke i nye veje, bryde nye veje bane vej til meget, og det kan sagtens være, at når vi har haft diskussionen her i år, at det så vil vise sig, at nej, altså de lovgivningsmæssige rammer, de er fine, der er masser af muligheder, så er det fint, så gør vi ikke noget. Men hvis I kommer tilbage og siger, at der er noget, vi gerne vil, som stadigvæk understøtter det, som er formålet med bibliotekerne, men hvor der er nogle forhindringer i den nuværende lovgivning, så vil jeg meget, meget gerne være med til, sammen med Folketingets øvrige partier, at tale om, hvad det er for nogle forandringer, der skal til. Mange taler jo om digitaliseringen, og tit så bliver det sådan noget med, uh, det er farligt, og der er noget, vi skal værne os imod. og Det der med læseløsten, vi kan se, at, at børnenes læseløst den falder lidt, og det er en alvorlig udfordring, synes jeg, som vi virkelig skal se i øjnene. Men spørgsmålet er om, fordi svaret på, om hvorfor er det så, jamen det er, fordi de sociale medier tager tiden. Men så må vi jo sørge for, at på de der skærme, som børn og de unge rigtig godt kan lide, at de også der kan møde noget af det, som Ahmed mødte, da han var barn, som man kan møde ved at bevæge sin krop hen på et bibliotek. Det må vi jo sørge for, at også foregår derude. Så for mig at se, at digitaliseringen ikke en ydre fjende, som skal bekæmpes, Nej, digitaliseringen kan være en trædesten ind i den verden, som kan gøre os alle sammen klogere. I har erfaringer selvfølgelig både i der er politikere og til stede her i dag, fordi I sidder og arbejder konkret med det ude i kommunerne. Men jeg vil også sige til jer, der arbejder fagligt med bibliotekerne og biblioteksarbejdet til hverdag, jeres erfaringer skal I simpelthen sørge for at få delt, og det er jo det, som man blandt andet kan gøre sådan et topmøde som det her til. Bare på med vanden, op med humøret, og så for guds skyld for, at de ikke ender i en defensiv rolle, men sørg for at være offensiv og bidrage til noget, som ikke bare er godt for jeres institutioner. Institutioner er dræbende kedsommelige, men formålet med institutionerne, det er jo det, der er vigtigt, og det, der, det, der er væsentligt, det, som skaber sammenhæng i vores samfund, det, der gør, at vi kan forstå nogen, der er anderledes end os selv, der er litteraturen rigtig god men også diskussionen om litteraturen, det at vi bliver hjulpet ind for at åbne bøgerne for os selv, bliver vejledt og guidet i sammenhænge, som vi kan bruge på mange, mange forskellige måder i vores liv. Så op på hesten på med vandet, ja, det ser måske lidt dumt ud, øh, men kom øh, via jeres organisationer og fortæl os, hvad det er, der er brug for. Og det gælder sådan set jo både jer, der er kommunalpolitikere og arbejder med det på den front men det gælder sandelig også jer, ja, som arbejder med fagligheden, <coughs> og de erfaringer, I høster i en verden, som faktisk forandrer sig så hurtigt, som den gør. Noget kan faktisk blive så gammeldags, at det bliver moderne igen. Øh, blandt andet samtalen og det fysiske møde. Og min erfaring er, det kan vi jo også se, altså interessen for øh, kultur i det hele taget, den er stigende i de her år. Så selvom vi bliver meget, meget digitaliseret i vores måde at leve på, så mærker vi også et savn og en efterspørgsel efter det fysiske møde, samtalen, oplysningen, det at vi bliver klogere. Og det skal man også kunne finde på bibliotekerne fremover. Som politikere skal vi ikke bremse med lovgivning, men vi skal understøtte, vi skal være fødselshjælpere, og så skal vi finde ud af at få lavet det her indhold. Så held og lykke med arbejdet. Jeg glæder mig til, at vi senere på året skal tale om, om der så er det her behov for lovgivningsændringer, eller om vi kan sige. Det fungerer simpelthen bare godt. Så nu skal vi bare have fuld damp på. Øhm, så er det jo også fint. Det synes jeg sådan set er udmærket. Men som sagt, skal der ændringer til, så er Christiansborg også parat til det, det er jeg helt sikker på. Tak for ordet, og så glæder jeg mig til den politiske debat. Og husk, vi skal gøre hinanden klogere.